jeg siger nu, begynder jeg at tælle ned på de 10 sekunder. Når de 10 sekunder er gået, må hun lægge våbnet. Så tæller jeg lige til 2, og så må I løbe, okay? Okay. 10, 9, okay, vi starter op. Lige snart jeg siger 10 minutter. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Hvad siger I? Fik I hende, eller hvad? Var der nogen, der følte sig mere udsat end andre? Var der nogen, der fik mere end et skud, da hun stod og skød på jer? Lige ryggraden. Jeg tror, jeg får det onde blå mærke med tilbage, mand. Er du okay? Var det rigtigt, at høre, at det var svigermor, du gik mest efter? Hvad?